Får du supplerende dagpenge, fordi du er ledig med et deltidsjob, giver vi dig her et overblik over, hvordan du kan genoptjene eller forlænge din ret til supplerende dagpenge. En periode med supplerende dagpenge er på 30 uger. Imens du er på supplerende dagpenge, har du mulighed for at tjene op til 30 nye uger ved at arbejde. Er du for eksempel fuldtidsforsikret i A-kassen og får månedsløn, skal du inden for 12 måneder arbejde de 6 af månederne og have mere end 146 timer per måned, så har du optjent retten til en ny periode på 30 uger med supplerende dagpenge. Den nye periode starter så snart du har optjent retten til den. Har du brugt alle dine 30 uger med supplerende dagpenge, men ikke arbejdet nok måneder til at have optjent en ny periode, har du mulighed for at forlænge den periode, du netop har afsluttet. En måneds arbejde med mere end 146 løntimer giver dig nemlig ret til at forlænge perioden med supplerende dagpenge i 4 uger. Du kan maks forlænge med 12 uger. Du skal også være opmærksom på, at hvis du vælger at bruge en lønindberetning til at forlænge din ret til supplerende dagpenge, kan du ikke senere bruge den samme lønindberetning til at genoptjene en ny ret. Har du forlænget med 12 uger og ikke optjent retten til en ny periode med 30 uger, skal du kontakte A-kassen for at høre om dine muligheder. Kontakt os på 76 10 93 03. Hvis du vil vide mere om supplerende dagpenge, så vejleder vi dig ud for din konkrete situation.